Sådan her placerer du en markør i Google Maps. Gå ind i Google Maps. Find det sted, du vil markere. Tryk og hold nede på spottet. Tryk på etiket og giv den et navn, eller giv placeringen et navn. Tryk derefter på gem, og så kan man lave lister. Jeg har en liste her, der hedder Spots to Train. Så kan du lave en beskrivelse af træningsstedet, eller af det sted, du har markeret. Så er du færdig.